Chokoladespisning. Hvornår vil vi starte? Og Action. du er lidt til at ligge der. Simon, du er så cool, det er helt vildt. Yes! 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 Prøv at bilde mig, må se, hvor grim man er. Jeg er ved at dø. Fordi jeg bruger taktik. Men taktik med, at man skal ikke fylde sin mund, hvis ikke man ikke tyk. Vel? Sluk det lort nu. Jeg mener det. Sluk det.